Hej, mit navn er Bibel Born, og jeg er blevet en nybagt 3D-print-entusiast. Ja, og jeg vil gerne pakke min første Bambulab ud. Dette her er en Bambulab A1 Mini. Det er en meget lille en, og sådan ser minien ud. Og det her er AMS'en. Jeg forklarer jer om lidt, hvad en AMS er. Desværre er det ikke inkluderet i pakken. Nej. Min datter havde brug for den, men gav mig så minien. Ja, det er det, jeg er meget glad for. Hvad er et AMS? Som du kan se her, står der. Automatisk materialesystem. Disse er forskellige funktionelle dele af en printer, der kan håndtere filamenter i forskellige farver og automatisk føre dem til printeren. Du behøver ikke at vide alt det nu. At printe i en farve, at printe i flere farver, det kommer I forhåbentlig til at se mere af hos mig. Men det behøver I slet ikke at vide nu. AMS, automatisk materialesystem. Vi kommer til at bruge dette begreb oftere fremover, i fremtiden. Ja, og nu pakker vi den ud og ser, hvad der er indeni. Ja, en lille smule filament. Jeg er ikke sikker på, om min datter har inkluderet det. Og et tilbehør til en lille trykt del, som jeg vil vise dig i detaljer senere. Og mange andre små ting, du skal bruge for at sætte Bambulab Mini op. Hvorfor laver jeg denne video her? Jeg stiftede først bekendtskab med 3D-print hos min datter for kun omkring 2 måneder siden, og jeg var meget skeptisk i starten. Og jeg ville egentlig slet ikke have noget med det at gøre. Men så jeg printerne i brug hos hende og tænkte, gud, det må jeg også prøve. Men jeg troede, at sådan en printer var meget kompliceret og svær at betjene, og kun for tekniknørder eller folk, der har forstand på teknik. Nej, min datter sagde, det har jeg jo også klaret. Og så klarer du det også. Det må vi da se. Jeg har allerede fået en gave fra hende. Den ser I til venstre på reolen, en Creality. Og nu har hun så gavmildt foræret mig en Bambulab her. Og hun sagde, at det er helt enkelt. Crealityen havde hun allerede samlet, og Bambulaben skal jeg samle. Med i pakken er der sådan en kæde med en elastiksnor i. Og der er alle standardfarverne af Bambulab-filamenter vist. Hvad filamenter er, vil jeg også forklare jer på et senere tidspunkt. Der er selvfølgelig en masse plastik omkring det hele, og det er også pakket ind i skumgummi. Den vil jeg nu først fjerne. Den er fleksibel og lå i kassen og har selvfølgelig beskyttet printeren mod eventuelle skader under transporten. Hvad det der er, har jeg ingen anelse om. Jeg vil også vise jer denne opsætning helt uden nogen klip. Måske spoler jeg lidt frem, men så I virkelig kan se, at Oma Bebel har samlet det helt alene, uden hjælp. Ja, hvad er det dog? Det gjorde mig nu lidt bange. Jeg viser jer det lige nu. Rør eller tryk ikke på X-aksen. Ja, hvad er X-aksen? X-aksen selvfølgelig. Jeg vil også fremover oversætte alt, fordi hvad der er værd at vide om 3D-print, og som kommer på engelsk til dansk her. X-aksen er den vandrette del af printeren. Nej, præcis. Vi rører ikke ved den eller belaster den, fordi den naturligt støtter printhovedet. Og det ønsker vi ikke at fordreje. Ja, lidt logisk, ikke sandt? Fornemmer du min forvirring? Ja, præcis. Jeg tror, du godt kan fornemme, at jeg ikke rigtig ved det. Gud, hvordan skal jeg klare det nu? Jeg vil ikke ødelægge noget. Men jeg tror, at disse ting er relativt stabile, fordi de har udviklet sig meget. Ja, hvad står der? Nu igen? Ja, denne seddel her, den sad fast på trykkeriet. Print seng! Og det siger, at du selvfølgelig skal installere det korrekt. Og det er magnetisk, det kan jeg fortælle dig. Og det er virkelig helt enkelt. Det har jeg allerede gjort flere gange med den anden printer. Og at man altid skal have dem ovenpå og ikke printe direkte på varmebedet, giver egentlig god mening. Og så skal man også rengøre dem en gang imellem. Men også det, der står derpå, vil jeg forklare jer alt sammen meget, meget, meget præcist på et senere tidspunkt. For der er igen en del, man skal vide. Alt sammen slet ikke kompliceret, og I vil se, hvor nemt det er. Ja, og endnu en ting. Ingen anelse om, hvad det er, men vi finder ud af det. For jeg har allerede bemærket, at vejledningen er virkelig, virkelig godt opbygget og meget let at forstå. Altså lidt for de tungnemme, altså for mig. Min forvirring sagde til mig, kig dog lige i vejledningen, og så rykker jeg jer lidt tættere på kameraet, så I bedre kan se, hvad jeg laver. Ja, nu læser vi altså virkelig vejledningen. Og undervejs i samlingen lader jeg mærke til, at det minder lidt om IKEA. Det er sådan en lille bitte Umbra-kognøgle, som jeg til tider slet ikke kunne se ordentligt.
med mine bedstemorøjne. Men den kunne jeg så bruge virkelig, ligesom en IKEA Unbraco-nøgle. Og jeg kan sige, ja, tag det korte stykke i hånden. Bare som et tip, ja. Men det går virkelig super, super nemt. Først læse, ja. Jamen, hvordan gør man så nu? Igen, hvis jeg kan finde ud af det, så kan virkelig, virkelig alle gøre det. Jeg tror, mine børnebørn, den ældste er 11, han ville kunne klare det helt alene. Ja, du kan gøre det. Så for at opsummere, er der 5, 7, 6, 8 skruer. Selvfølgelig følte jeg mig som 100, fordi jeg var lidt bange for at sætte det op. Men set i bakspejlet, de få skruer, af hvert IKEA-skab er mere udførligt, mere kompliceret og mindre velbeskrevet. IKEA er allerede blevet godt beskrevet. Forestil dig IKEA til de 10. Det her, det er for idioter. Hvor mange gange har jeg sagt det nu? Kan ikke lige tælle med, tak. Så jeg skruede mine 8 skruer i, gjorde og ordnede, og så stod det hele. Og så stod der helt til sidst i vejledningen, og nu skal du sætte filamentet på. Som sagt, jeg vil jo også forklare jer, hvad filament er. Som sagt, forklarer det en anden video præcis, hvad filament er, og hvordan man bruger det. Men det er et materiale, som man så fører ind i printeren. Og det behøver jeg ikke at bygge nu. Printersamlingen er virkelig, virkelig færdig med disse par skruer, og printeren klarer det resten. Og så selvfølgelig er der brugen af softwaren, og det bliver endnu en video. Og jeg vil gerne have, at du ser, hvor nemt det er, og måske giver det et forsøg. Og hvis du nu siger, at det er dyrt, gutter, hvem af jer har en plotter derhjemme? Det var lige så dyrt. Det var nemt. Flere videoer om, hvordan jeg præcist og detaljeret bruger det i min hverdag. Tak for, at du så med, og farvel for nu. Her er et nærbillede af instruktionerne igen. Her, denne grønne markerede del, er en transportsikring, og den skal fjernes. 4 skruer, præcis 4 skruer. Og ikke engang for at samle tingesten, men bare for at fjerne transportsikringen. Ja, hvor nemt kan det være? Og derudover skal der monteres 2 meget små tilbehørsdele, som jeg tror fastgøres med 3 skruer. Alle andre skruer er egentlig bare skruer, der allerede er forinstalleret, og som man skal stramme. Derudover er der i pakken yderligere tilbehørsdele som smørefedt og endnu en portion smørefedt. Dette her er en skraber, klingen til en skraber, som man kan bruge til at rengøre printbedet, og som man selv kan printe. Hvad det her er, har jeg ingen anelse om. Det er sandsynligvis fra AMS. AMS'en forklarer jeg jer en anden gang. Endnu et filamentrør og endnu en portion smørefedt. Og så har jeg også poserne med alle skruerne. De er virkelig helt tydelige. Mærket med sådan nogle klistermærker, så man virkelig kan se, at det her er en renser, eller rettere sagt en trådrenser til dysen. Her ser I de her små poser, og de er præcist mærket, virkelig helt præcist for dem, der ikke har forstand på det, så man virkelig ved, hvad det er, og de her små Unbraco-nøgler, som man bruger til at skrue det hele sammen. Ja, IKEA-stil og super nemt, bortset fra de smalle ting, hvor hånden lige skal til. Jeg gjorde det først omvendt, men det er lige meget, I får det. Det står i vejledningen. Ja, det her er endnu en gang tørremiddel. Det vil I komme til at elske, når I arbejder med filament. Og det her, det er sådan en lille båd. Der tænker I måske, hvad? Derinde er der en lille motor, man kan trække op. Båden er en del, som kan printes som testversion i fællesskabet. På denne båd, så kan du teste visse ting ved printeren, om den udskriver vandret, lodret, diagonalt osv. Der er visse tekniske termer, som jeg ikke vil forstyrre dig med lige nu. Men du vil lære alt om dem fra mig, hvilket kan bruges til at afgøre, om en printer udskriver korrekt. Eller om filamentet, altså det materiale, man printer med, også er velegnet. Her ser I denne lille optræksmodel. Så jeg vil snart printe en lille båd og fortælle jer mere om det. Og tilbage i dåsen med den. Ja, og så har jeg gjort den lidt pænere til et foto. Og jeg håber, at min lille introduktion til 3D-print har været interessant for jer. Det er jo kun begyndelsen. Det er det første lille babyskridt. Men det hele er super nemt og bliver forhåbentlig sjovt for jer. Og jeg vil fortælle jer en masse om det. Og ja og. Abonner, giv et like, subscribe, alt hvad I kan, husk det. Og så kan I se flere videoer fra min rejse ind i den tredimensionelle verden. Vi ses.